Velkommen til XD Eaters. Vi starter med at lave lidt... I dag skal vi spise noget. Der har vi lidt marmelade. Ja, puha. Lidt citronsaft. Lidt brun farin, men jeg tror man bruger det oven på drømmen. Kan I komme ikke? Ja. Så lidt møddersost. Lidt salami. Dijon's. Og lidt karikaturer, som jeg så i vores sidste video. Men så. Der er en brun farin, vi gør. Det kan blive godt. Brun farin. Ja. Er det ikke det, man bruger på drømmekagen? Lav på brunsviger. Nå. Man bruger den på brunsviger. Eller er det? Skriv lige ned i kommentaren, hvad det er. I må gerne skrive ned i kommentaren, hvad det er, fordi vi ved sgu ikke, hvad det er. Vi laver godt noget. Citronsaftenen, det kommer nu. Hvad er det altså ikke god, den der. Vi skal også have sennep. Så kommer osten. Og skal jeg lige til at stå lidt der. Du kan godt lide at stå sådan noget, der ikke? Ja. Og så lige overvaske lidt tænderne. Nej, jeg går direkte efter at sætte dem. Det står lige til en rød puste der. Så kommer den røde salami. Den ligger præcis. Nej, ikke engang. Så klammer den. Så kommer karikaturen. Den lægger godt ovenpå. Den lægger godt ud. 4 små prikker. Så en lang en. Det er en smiley. Og så kommer over sammen på. Lad os starte. Det kan jeg ikke. Lad os lige. Det er ikke så rart at have sådan en brun farin, marmelade, ketchup, ost, salami, dijon. Og vi viser lige indholdet igen. Dijon sennep. Et stykke salami, den er ovenpå. Lidt hvidløgsost. Lidt kariketchup. Og sidst men ikke mindst. Det er bare ikke sidst. Marmelade. Brun farin. Og sidst men ikke mindst. Citronsaft. Godt, jeg starter. Nej, det kan ikke blive godt. Okay. En lille påmindelse til den derhjemme. Gør det her selv. Det smager godt. Jeg synes, der var faktisk en smag. Indtil man lige går ind til sennepen. Nå, skal jeg prøve at tage en ægget? Vi er færdige.